Bare bliv ved at holde ham kvik der. Ja, nemlig. Prøv at se, om du kan lægge ham lidt dybere ned, Signe. Lige blive på begge tøjler og tryk ham ligesom lidt hen, så han lige bliver lidt mere rundt. Du har også sendt en sms, men jeg tænkte, du skal Ja, for søren. Jeg tænkte faktisk på det i morges, men jeg har glemt det igen. Lidt dybere ned, Signe. Han må godt lige rundt sig lidt mere, lukke lidt mere sammen. Jeg snige mig ud uden Kom. Ja, sådan her. Ja, hold sammen på ham, Signe. Så han ikke lige sådan lidt selv bestemmer, om han skal trække hovedet frem eller ej, ikke også? Forstår du, hvad jeg mener? Om han skal sænke nakken nedad eller rejse nakken opad. Så han ikke ligesom bare går med hovedet et sted. Ja, nu fik du ham lagt lidt mere ind i hvert fald. Altså på, at du ikke rider stærkere og stærkere, Signe, at du holder lidt imod samtidig med, ikke? Hold kontakt i begge tøjler. Ja, ikke være bange for at få kontakt i tøjlen, Signe. Jule, tak for i dag. Det var sejt. Lukke fingrene. Rigtig. Godt, Signe. Og kom værre af balancen igen. Tag kontakt i begge tøjler. Tag kontakt. Ja, godt. Tak for i dag. Ja. Og lidt mere bøjning igen, Signe. Ja, nemlig at rette op, så han ikke også selv bestemmer der, hvor meget eller hvor lidt bøjning, ikke? Hvis han nu bare trækker sig tilbage af bøjningen igen, så får rettet op på ham. Godt. Og rette op, sådan, så du får ens bøjning. Ja, godt, Signe. Og du må gerne se, om du kan få samlet lidt sammen på ham, og nemlig kun ligesom går i sådan et lidt flydertempo, ikke? Jeg kunne godt tænke mig, at han gik lidt kortere og lidt mere op i luften. Kvikke fingre. Tag kontakt i begge tøjler. Ja, hold sammen på ham og skub ham hen i tøjlen. Ja, ikke være bange for, at den vejer lidt i tøjlen, Signe. Man må gerne få vægt i tøjlen. Jeg skal selvfølgelig ikke trække armene af dig, men der må godt gå lidt frem i bidet der, ikke? Pas på, at tøjlen ikke bliver for let. Ja, dybere igen. Pisken lidt, så han ligesom kommer op under sig, i stedet for at sådan bare gribe mere og mere frem. Ja. Og sidde på ham. Godt, Signe. Jeg tror, det her er skidt ud. Fat på udvendig tøjle. Og skynd lidt på ham igen. Igen lige pas på, at han ikke bare sådan lidt går sin egen her, ikke også? Vær lidt kvik. Fat på udvendig tøjle. Og pas meget på, at han ikke skubber sig sådan lidt ud mod væggen, Signe. Sid ind over højre. Ja. Og bestem voldens størrelse med udvendig cirkel, så den bliver fremme ved jorden. Kom, og kvik. Igen tag kontakt. Ja, nu kommer han da lidt længere ned, ikke? Men det kræver, at du skal hen og sidde på rumpetten, Signe, og så ligesom tryk ham derfra, ikke? Hen og sidde. Tag kontakt. Ikke være bange for at holde kontakt. Ja, hen og sidde. Længere bagud, når du vil stoppe der. Længere og længere bagud. Længere og længere bagud. Du kan næsten ikke hænge for langt bagud. Ja, godt. Og bare hen og sidde på ham. Ja, tag på udvendig tøjle. Hen og sidde. Hen og sidde. Kan den simpelthen se video og billeder? Han kan bare sådan lidt som om han chancerer. Nej. Altså, nu tager du billeder. Nej. Hvorfor siger den sådan nogle lyde? Det er fordi, jeg justerer i... Prøv lige at sige det igen, Signe. Ja, og så gå